Hej og velkommen til vores adventskalender. Det er i dag så den 4. i advent, og nu vil jeg sige rigtig glædelig jul og velkommen til vores borgmester i Aarhus, Jacob Bundsgaard. Så glædelig jul! Tak, og i lige måde. Jeg elsker jul. Det er fantastisk. Tak fordi du vil komme. Det er en fornøjelse. Hvordan har dit år været? Jeg synes, det har været et hæsblæsende år på mange måder. Jeg synes egentlig, det er fløjet forbi. Ja. Jeg synes, står man her ved afslutningen af det, men der er også sket rigtig mange ting. Vi har fået en ny regering, og dem har vi også lige skulle lære at kende. Jeg har en hel del med mange af ministerne at gøre. Og vi har skulle for første gang i mange, mange år lave et budget i Aarhus, hvor vi faktisk havde lidt penge at gøre med. Det var også rart at prøve det. Og så er der sker jo bare rigtig mange ting i Aarhus. Det er jo en by, der udvikler sig med lynets hast. Så at gøre det, samtidig med at vi holder fast i nogle af de der kvaliteter, vi er glade for, og som vi elsker ved Aarhus, det er en sjov og spændende opgave. Hvad er det vigtigste, I arbejder med i kommunen lige nu? Vi har fat i, synes jeg, mange ting lige i øjeblikket, som kommer til at få stor betydning. Vi havde faktisk lige her for ganske nylig en visionskonference, som handler om, hvordan vi kigger 10 år frem i tiden og træffer beslutning om, hvad er det for nogle anlægsinvesteringer, vi skal lave. Altså, hvad skal vi bruge på veje, hvad skal vi bruge på daginstitutioner, folkeskoler, hvad skal vi bruge på handicapboliger og alle de der ting, som er så vigtige for, at vi har en by, der hænger sammen og fungerer godt. Og det bruger vi mange kræfter på, fordi det er svært at se så langt ud i fremtiden. Hvis man bare tænker 10 år tilbage, så var Aarhus jo på mange måder en anderledes by, end den, vi kender i dag. Om 10 år ser den endnu mere anderledes ud, så ja. Det skal vi jo tage højde for, når vi planlægger. Hvornår begynder du og din familie at forberede jer til julen? Ja, men det starter vi faktisk med ret tidligt. jeg har tre børn, og de går vældig op i julen, selvom nogle af dem er ved at være store. Vi har en regel om, at vi ikke pynter op til jul, før vi lige rammer første søndag i advent. Så der starter vi for alvor juleriet hjemme hos os. Ja. Så giver vi den også gas. Hvad betyder julen for dig? Jamen jul, det betyder mange ting. Det betyder først og fremmest, at man får mindet sig selv om, hvad det er for nogle ting i livet, der er vigtige. Fordi man får noget tid, noget sammenhængende tid sammen med sin familie. Så det er en tid, hvor man har bedre tid til familien, end man har i hverdagen. Og hvor man også lige bliver mindet om, hvorfor det er. Man er til, og hvad det er, der skal fylde i ens liv. Så jeg synes, det er en god påmindelse om, at man skal huske at være noget for hinanden. Både i sin tætte, nære familie, men også for andre. Det er også en tid, hvor jeg er rundt og besøger rigtig mange, der yder julehjælp, og som rækker ud i det, der for nogen kan være en lidt svær tid. Hvis man ikke har så meget familie, eller hvis man ikke har det så godt. Så er det også en tid, hvor man har krav på, at der er nogen, der tænker på en. Ja, vi har en hel del traditioner. Vi fejrer alle søndagene i advent, for eksempel. Så det er en af de ting, vi gør noget ud af. Der får børnene også gaver og sådan noget. Har vi en fast tradition med at holde juleaften hjemme ved os selv, og så kommer mine forældre, nu min far lige død, men min mor kom på besøg, og på tid til anden, så er det også min svigerfamilie, der kommer på besøg, og min søster, og så har vi sådan en stor juleaften, og så mødes vi altid et par gange mellem jul og nytår, og så har jeg selv en tradition, hvor jeg inviterer en hel masse gode venner på besøg, gerne mellem jul og nytår, fordi der har folk lidt god tid. Og så er vi sammen i en del timer og får et par øl og noget god mad og snakker sammen. Så jeg holder sådan en julemik mellem jul og nytår for det meste. Går I kirke juleaftene eller juledagene? Ja,
Det gør vi. Ja, vi går altid i kirke. Jeg er ikke selv specielt religiøs, men min hustru er, og mine børn er, og jeg kan også godt selv lide at gå i kirke. Det giver en god ro, og, ja. og også stof til eftertanke. Det er jo typisk nogle begavede mennesker, der holder prædikner, og som også har noget på hjertet. Og det synes jeg også hører julen til, selvom man ikke er religiøs. Hvad for en kirke? Ja, men det er lidt forskelligt. Nogle gange i vores lokale kirke, i Skellager Kirke, og andre gange har vi været lidt forskellige andre steder. Det afhænger lidt af, hvad der lige passer ind i programmet. Nogle gange gør vi det også dagen før juleaften, for at have ro i løbet af dagen. Og nogle gange gør vi faktisk flere gange, både lige før og på dagen. Og så er der jo rigtig mange dage der i julen, hvor der er gode prædikner, og hvor der også er god stemning i kirken, fordi der kommer mange mennesker. Hvad får I at spise juleaften, og hvad skal der være på dit julebord? Altså, der er jo virkelig mange traditioner, når det handler om maden. Og for mit vedkommende, så altså jeg kan... I løbet af året spiser man ikke ret ofte and. Jeg gør i hvert fald ikke. Og derfor vil jeg meget gerne have and i juleaften. Og det får vi også. Vi får altid and. Og så har jeg min store søn, teenage søn, han elsker flæskesteg. Så han insisterer også på at få flæskesteg. Og for det meste, der er nogen, der forbarmer sig over ham. Og så laver vi også en flæskesteg. Og det er heldigvis noget, der jo godt kan bruges også i dagene efter. Det smager ret godt koldt på rugbrød. Eller rødkål, eller rødbede, eller hvad det nu kan være. Ikke? Og så er det jo brune kartofler og hvide kartofler, det er brun sovs, og det er alle de ting, alle traditionelle ting, som vi har på vores julebord. Ja. Og så lidt god rødvin, og så portvin til risalamanden. Portvin? Ja, vi drikker altid portvin til risalamanden. Det synes jeg hører til. Ja. Bærer I til julen, og er du med til at bage? Ja, vi bærer småkager i lange baner. Og laver også konfekt for det meste, når vi lige får passet det ind og får brugt tiden på det. Så det gør vi. Og så har vi også nogle bedste forældre, der holder af at lave småkager. Så vi har virkelig mange småkager i jul, og de plejer at række et godt stykke ind i det nye år. Lækkert. Ja, det er dejligt. Det er, og der er også småkager på bordet. Er der bagt i dag? Nej. Velkommen til at tage. Ja. Hvad er din favoritjulesang, både på dansk og engelsk? Der er jo virkelig mange. Altså hvis det skal være en af salmerne, så tror jeg, jeg kan godt lide Glæde Jul, synes jeg er en smuk sang. Det kan godt være lidt svært at synge, men det er, den synes jeg er god. Og så er der jo lavet igennem tiderne, og lavet fantastisk mange gode julesange. Jeg synes, Last Christmas er en klassiker, som er svær at komme udenom. Ja. Men der er virkelig mange gode sange. Vi hører rigtig mange julesange i julen hjemme hos os, og man kan sige nu med de her forskellige musiktjenester, så kan man jo se eller høre det meste, så vi hører også nogle af de sjove jul på Vesterbro, og drengene fra Angora lavede også på et tidspunkt en sjov julesang. Så der er også mange sådan humoristiske og sjove julesange, som vi hører. Vi hører rigtig mange forskellige. Har du en favorit julekalender? Kan du huske nogle af dine gamle julekalender? Vi ser, nu er der jo efterhånden kommet mange. Altså jeg synes jo, den Poul og Nulle lavede i hullet, dem var meget udskældt, og DR fik jo virkelig mange tæsk for den dengang, men jeg synes, den var ret sjov. Er det rigtigt? Ja, måske mest her bagefter. Jeg husker den ikke så tydeligt fra jeg var barn, den er jo ved at være mange år gammel. Hvad er der ellers? Jeg tror faktisk, den der er i år med... Nu har jeg glemt, hvad den hedder, men den med guld i bakken, den synes jeg også er ret god. De tænker på julestjerner. Ja, den, altså er de nyere, synes jeg faktisk, det er en af de gode. Det er også en af mine. Ja. Så
Men der er jo lavet mange gode hele året. Jeg synes faktisk også, der er mange gode. Ja. Og det er en god tradition, og det, altså, det er også noget at samles om som familie. Så sidder man der, og det tager ikke længere tid, end det kan man godt få plads til, selvom man har travlt. Hvad glæder du dig allermest til i år? Jeg glæder mig til at have noget tid med min familie. Jeg har en travl hverdag og er også en del væk. Jeg har mange møder i København og rejser også noget. Så jeg glæder mig til at have noget god sammenhængende tid med min familie og tid til at se nogle af de af mine venner, som jeg har forsømt i løbet af året. Det er det, jeg glæder mig allermest til. Og så selvfølgelig at få nogle gode julegaver. Det, ja, selvfølgelig. Det hvad ønsker du dig til julen? Jeg ønsker mig altid gode bøger, fordi det er det er også noget af det, man får lidt bedre tid til i julen, så, ja. Så får man læst noget. Så gode bøger og noget tøj og sådan nogle ting. Skal du tage din juletrøje på Rådhuspladsen i år? Det skal jeg. Det har jeg gjort hver eneste år som borgmester. Det kommer jeg også til at gøre i år. Så må vi se, om det tænder, om vi kan finde ud af det. Ja, det er lykkedes de andre år. Tak skal du have. God hjælp. Ja. Tak skal selv tak. Det var en fornøjelse. Ja, tak og lige måde. På vegne af musik- og medieværkstedet, rigtig, rigtig glædelig jul. Fat day. A little hot, I'll see you in the middle.